vi gør her på Grundejerforeningen på Violvej, det er, at vi sorterer vores affald, da vi har haft en overfyldt container. På nuværende tidspunkt, der har vi kun en halv container, efter vi er gået ind i projektet med at sortere affaldet. Affaldet, det sorterer vi i plast, metal, batterier og kompost fra køkkenet i dagligdagen. Det vil sige, at på nuværende tidspunkt, så har vi kun én container om ugen, og vi har en besparelse på ca. 6.000 kroner årligt. Resten, der bliver tilbage, plast, metal, batterier og des lignende, kører vi på genbrugspladsen som miljøaffald. Efter at vi havde en generalforsamling i Grundejerforeningen, blev der vedtaget, at vi sorterede vores affald. Der var sådan lige en lille smule med, hvad skulle vi gøre, hvad skulle vi ikke gøre, men efter projektet er gået i gang, synes jeg, alle her i Grundejerforeningen, de 10 husstande vi er, har gået ind i med en positiv ånd, og det fungerer perfekt, vil jeg sige.